Her følger en præsentation af romantismen, som er en strømning i den danske romantiske litteratur. Og som vi kan se her på de to billeder, så kommer der altså i kan man sige, slutningen af romantikken fokus på menneskets skyggeside. Altså I kan se her, at personen her er sådan delt i en god og en mørk side. Så det er noget med menneskets natur. Men også det her med, at der er ondskab i verden, altså der er, tingene er mere komplekse end som så. Romantikken i sig selv, det er jo en ret lang litteraturhistorisk periode i Danmark, altså vi daterer den fra 1800 til 1850. Og romantismen er så en strømning, altså lidt ligesom vi har set med nyplatonisme og universalromantik, nationalromantik, poetisk realisme, så er romantisme altså også en strømning. Og der er faktisk også nogle forskere, der ser den som en selvstændig litteraturhistorisk periode, men vi vælger i overensstemmelse med mange litteraturhistoriske fremstillinger at betragte det som en strømning i den romantiske litteratur. Det, der gør sig gældende sådan for den mere traditionelle romantik, som vi allerede har arbejdet med, eller universalromantikken, det er det her med, at det er en litteratur, der søger enhed. Altså, der er en forestilling om, at tingene hænger sammen, den her idealisme, det her livssyn, og at den enhed kan man altså nå frem til gennem litteraturen. Så ofte så handler det jo, altså kan man sige, om digtningen handler om altings sammenhæng, og vi så har blandt andet set det med den her panteisme, som vi blandt andet har set hos H.C. Andersen og hos Oehlenschläger, altså det her med, at alting hænger sammen. Så selvom at der egentlig er tale om sådan en dualisme, en splittelse, fordi at der er både der er både idéernes verden og så der fænomenernes verden, så for det meste, udover lige hos Staffeldt, så kan der opnås en sammenhæng. De umiddelbare følelser er det, som er kilden til den her erkendelse af altings sammenhæng og den her enhed, og det er oftest nogle irrationelle følelser, som, eller hvad kan man sige, erkendelsesveje, som fantasien og anelsen og drøm. Ofte er teksterne sådan harmoniserende og renhedsstyrkende, altså sådan så at det handler ikke om, hvad kan man sige, skyggesider hos mennesker, det handler ikke om seksualitet, det handler ikke om ondskab. Det handler egentlig primært om det gode og det skønne og det sande. Og oftest er der også fokus, hvis der er fokus på kærlighed, jamen så er det sådan en åndelig kærlighed, den her mere sådan platoniske kærlighed. Fordi den anskues som at være mere, hvad kan man sige, ren eller højere end den fysisk erotiske kærlighed. Romantismen er altså noget af det, vi kan kalde senromantik i 1830'erne til 40'erne, kommer senere, men i det hele taget skal vi passe lidt på med sådan at dele romantikkens strømninger ind årstalsmæssigt, og det er fordi, at for eksempel sådan en som H.C. Andersen, jamen han skriver, kan man sige, man kan ikke placere hans tekster sådan årstalsmæssigt i forhold til strømningerne, så det er meget vigtigt at kigge på teksterne, hvad det er for et verdenssyn, der kommer til udtryk. Men altså, romantismen er en forholdsvis sen strømning, og den søger splittelsen. Den er meget interesseret i, og finder det dybt interessant det her med, at i mennesket er der en splittelse, og egentlig også i verden er der er det gode og det onde. Og ofte så er det sådan noget som randoplevelserne, smerten og melankolien. Altså man søger nogle mere, hvad kan man sige, dystre sider af verden, som man gerne vil undersøge. Og ofte så er det selvreflektion, selvbevidsthed, selviscenesættelse, så det er sådan en åbner for en mere sådan moderne opfattelse af individet. Altså det her med, at vi, altså den måde mennesket på en eller anden måde iscenesætter sig selv, altså så vi har en god og en ond side, eller ikke en ond, en mørk side, og det er vi måske meget bevidste omkring, hvordan vi ligesom, kan man sige, bruger de her sider.
Ofte så er det nogle sådan provokerende og demoniserende ting, som der bliver skrevet om, og det hænger lidt sammen med den næste. Altså der er fokus på den kropslige, sanselige kærlighed, nemlig seksualitet. Så man begynder faktisk også at skrive om seksualitet og også sådan fysisk kærlighed og erotik. Og også det her med provokerende og demoniserende, altså sådan noget som utroskab og drab, mord, altså de her sådan mørke sider af menneskets liv. Så romantisme er altså sådan en samlebetegnelse for en litteratur, der dyrker sådan de mørke og skyggefulde sider af menneskets psyke. Og vi kan også se på det her billede, ikke, at der er mere, altså der er ligesom to personer i en, ikke også? Der er mere end det øjet bare lige viser, det man umiddelbart kan se. Og vi har faktisk en parallel inden for den engelske litteratur, det må næsten være den britiske, I må ikke holde mig helt op på det, som kaldes Gothic literature. Og nogle af jer kender måske en tekst som Dr. Jekyll and Mr. Hyde og Frankenstein, og altså alle de her sådan, I ved, gyserhistorier. Og man kan sige, at det der er særligt for den danske strømning, altså den her romantisme-strømning, det er altså, at det interessante, der er sådan et begrebet, det interessante, det man skriver om, det er det her dæmoni, seksualitet og død. Så man vil egentlig gerne undersøge sådan de mere skyggefulde sider af livet, og også sådan det sådan lidt overnaturlige, ikke? Altså det ondskab. Og det der er interessant, det er det der overskrider den givne norm. Så man er netop interesseret i altså at nå ind til altså de her hemmeligheder, den her sådan mørke side af menneskets liv, at mennesket netop ikke er herre i eget hus, som Freud også siger senere. I Danmark har vi H.C. Andersen Skyggen fra 1847, som handler om menneskets fortrængte sider. Den skal I faktisk også læse. Et fantastisk eventyr, om end det er lidt dystert. Og det er et opgør med det opbyggelige eventyr, hvor det gode sejrer. Så vil jeg ikke sige mere, fordi at, ja, så spoiler jeg for meget. Så har vi også en digter som Emil Aarestrup, som er erotikkens digter. Og han, fordi man netop ikke, I ved jo ikke på det her tidspunkt, at man jo sådan set stadigvæk underlagt censur, så man må ikke skrive sådan direkte om det erotiske møde. Så ofte så bruger han nogle omskrivninger. Han har blandt andet skrevet et meget hvad kan man sige, fascinerende digt, der hedder Nordekspeditionen, hvor han beskriver, hvad kan man sige, han beskriver sådan en forfører, som skal forføre den her unge pige, og det gør han ved hjælp af noget billedsprog, hvor det er ret tydeligt, hvad det er, det handler om, men alligevel ikke helt står der helt tydeligt. Så ofte så laver han nogle omskrivninger, og mørke er altid ligesom der, hvor de spændende ting sker, og det er også ofte sådan henlagt til fantasien. Så er der så en Kierkegaard, som vi ikke sådan specifikt skal læse noget af, men vi skal bruge nogle hans idealtyper. Han er både dansk forfatter og filosof, og han er en repræsentant for eksistentialisme, som er den her filosofiske retning, hvor man siger, at menneskelivet eller det menneskelige liv kun har indhold og hvad kan man sige, en mening, hvis man selv tilvælger. Altså hvis man selv vælger livet til, og man ligesom først indser, at der er ikke nogen given mening med ens liv, men man aktivt tilvælger, at der er mening. Han har også skrevet nogle, han er ret svær at læse, ikke? Men han har også skrevet blandt andet sådan forførelsestema, hvor han også går sådan i dybden med det her med at være en forfører og ligesom at spille på hvad kan man sige, de her mørke sider for at ligesom at fremme sit eget mål. Han har lavet den her livsstadielære, som vi også skal bruge, og det er måder, man kan leve sit liv på, og de skal altså ikke forstås sådan helt skematisk, fordi det er, ja, som sagt, det er sådan, det er nogle idealtyper. Men
Kierkegaard han taler om spidsborgeren, og spidsborgeren er kendetegnet ved, at det er sådan en, der bare følger strømmen. Det er en person, som ikke aldrig stopper op og ligesom tænker, hvad er meningen med mit liv? I stedet så følger man bare strømmen. Og man påvirkes af de ydre omstændigheder, det vil sige, hvad andre gør, det gør man selv, og man reflekterer ikke nærmere over, om det er det rigtige for en. Så man kan sige, at man er meget sådan et produkt af samfundet, ikke? Man gør det, altså for eksempel, hvis vi giver et eksempel, så kunne det være sådan noget med at være drevet af materialisme, ikke? Villa, Vose og Volvo, ikke? Så man følger bare strømmen, og man, i hvert fald i Kierkegaards optik, så lever man sit liv uden lidenskab. Altså, man brænder ikke for sit liv, for man har ikke aktivt tilvalgt det. Så er der så også æstetikeren, og æstetikeren, det er faktisk den her forfører, apropos det her forførelsestema hos Kierkegaard. Og æstetik, nu hedder det æstetikeren, men æstetik, ikke, det er jo det skønne. Så æstetikeren har bevidst valgt et liv, der bygger på nydelse, og det at være forfører og leve i nuet. Og der kan man sige, her er man meget optaget af faktisk af nydelsen, altså hvad kunne være rart lige nu? Hvad kan få mig væk fra hvad kan man sige, meningsløsheden? Jamen det er noget nydelse. Og her der er man meget bevidst omkring, at man vil opnå den her nydelse, og man tilsidesætter faktisk på mange måder moralsk og etisk, det moralske og etiske ansvar, fordi man vil egentlig bare gerne opnå noget nydelse, og det gør man så. Og man kan sige, at bagsiden er her, at man oplever en tomhed og en angst, mens man venter på den næste sanseoplevelse, fordi det er jo det, der ligesom får en væk fra meningsløsheden. Etikeren derimod har valgt et liv, som er i overensstemmelse med samfundets normer og regler. Og det er altså en person, som er styret sådan af det indre og etiske hensyn. Så man siger, jamen jeg vælger at følge reglerne og samfundets normer, og det gør jeg, fordi at det er det rigtige at gøre, og jeg vælger det af pligt. Og det betyder, at ens liv bliver fyldt med indhold, fordi man hele tiden kan vende tilbage til hvad kan man sige, altså man har altid noget, man kan vende tilbage til, ligesom at sige, at jeg har valgt det her liv, jeg har valgt at leve på den her måde, og man forsøger at gøre det rigtige. Til sidst hos Kierkegaard også, fordi han var kristen, så er der altså også det religiøse menneske. Og her kan man sige, der for Kierkegaard er religionen faktisk også noget, man skal vælge aktivt til. Så her har man bevidst valgt, det minder egentlig lidt om etikerlivet, altså man kan sige det, eller etikeren har ikke nødvendigvis den religiøse dimension, men her der vælger man et liv som Gud, altså hvor Gud er det, der giver det mening, hvor Gud er det, man hele tiden går tilbage til, og hvor troen hele tiden er et aktivt tilvalg. Udover de her kendetegn på en romantistiske litteratur, så er noget særligt for litteraturen også det, vi kalder dobbeltgængermotivet. Og det er tekster, der viser konflikter i menneskets indre. I kan godt se det her med dobbeltgænger. Hvis man har en dobbeltgænger, så har man en, der ligner en ret meget. Og I kan også se det her i den her illustration, ikke? At der sidder en person med en ret stor skygge. Som ofte så er det to personer, som er splittet ud mellem en lys og en mørk side af personligheden. Og nogle gange kan det være sådan i teksterne, at der faktisk er to personer, men i virkeligheden repræsenterer de to sider af samme person. Og det viser simpelthen en ny og mere moderne forståelse af den menneskelige psyke. Fordi mennesket er irrationelt, ikke herre i sit eget hus, som sagt. Vi tror, vi er gode mennesker, og vi kun... og det vil vi egentlig også gerne være, men vi gør tit nogle ting, som ikke er så gode. Så der begynder at komme sådan en problematisering af forestillingen om et sammenhængende helt menneske, og det er også derfor, man går bort fra den her dannelsestanke, man har under romantikken, altså den her hjemme ude i hjem, hvor man i højere grad, i hvert fald også når vi når det moderne gennembrud, hjemme ude i hjemløs. Ofte så vil det være en splittelse mellem den her borgerlige dagside og så en mere fortrængt natside. Og en variant, det er fortællinger om mennesket og det skyggeside. Det kan I også se her på billedet. Sigmund Freuds personlighedsteori kommer først senere, ikke? Men den er faktisk også meget relevant her, altså det her med overjeget, jeget og idet.
Og nu har jeg snart ikke mere tid, så jeg vil stoppe for nu, og så må vi se.